Goddag. Og velkommen til andet program her hos Henrik Jelle og Arne. Ja. Det er jo en ny dag, solen skinner, og vi har et nyt tema i dag. Ja. Ja. Vi skal simpelthen kigge på top 5 danske skodartister. Ja. Og det er simpelthen top 5 over de dårligste artister, der er i Danmark. Og ja. dem er der mange af. Dem er der rigtig mange af, men vi har valgt dem, der virkelig skodder allermest. Ja, ja. Stik. Fuldstændig. Ja. Og lad os starte ned fra op. Vi har på en 5. plads Sigurd fra Bjørnetime. Sigurd fra Bjørnetime. Ja. Ja. Og jeg kommer et billede af ham her. Fy for sagde. Ja, Sådan ser han ud. Mærkeligt, han er mere. Ja. Altså Sigurd, han er jo, det er jo perverst. Det er jo klamt. Det er jo... Ja, Det er lidt mærkeligt, fordi faktisk så ved jeg, at Sigurd fra Bjørnetime, han jo faktisk er en rigtig, rigtig, rigtig god musiker. Og ja. Han kan jo spille på rigtig mange instrumenter og på klaver, og inden for det kongelige har han også rigtig meget kørende. Så jeg synes, det er lidt mærkeligt karriereskift, han vælger at lave der. Ja. Det er skidt, fordi det er jo, altså, det er jo en dårlig sang. Ja, det er ikke noget godt. Altså. Hvis du selv på Bjørn, den skal sidde her på det hele dagen. Ja, hele dagen. Hvis du selv for børnene, som skal sidde og se i børnetimen. Ja. Men det er jo derfor, de har røget det. Det er for børnene at røge i sengen. Ja, lige præcis. Det er simpelthen, det er sikker, jo sådan, det er, fordi, ja. Det tror jeg. Medieluder har vi været kendt om. Ja. På 4. pladsen har vi Tommy fra Paradise. Ja. Ja. Og man kan sige, at Tommys største fejl var måske, at hun kom for sent. Hun kom sådan efter Amalie, som ligesom havde lukket posen op med lort. Og der var ligesom lort nok i den pose i forvejen. Ja. Ja. Der kunne ikke bære mere. Nej, det var blevet gjort før. Der kunne ikke være mere lort i den pose, og man kan sige, det var en over, ikke? Jo. Ja. Tommy, du er en over. Ja, du er en over. Ja. Ja. 3. pladsen, den har vi givet til, og det er meget velovervejet det her, Christian Brøndt. Ja. Som jo lidt eller Tommy kom frem med... Men noget reality show, han med Big Brother. Efter Big Brother, hvor han blev forelsket i Diplo Jill. Ja. Nej, det var omvendt. Diplo Jill blev forelsket i Christian. Det er rigtigt, ja. Nå ja, det er rigtigt. Og han blev glæk af hende. Nej, det er rigtigt. Vi får tage den i Break Off. Ja, det var jo svineri. Det er jo så lang tid nu, man kan sige. Han prøver stadig. Og et eller andet sted, så er det er jo lidt synd nu. Jeg synes, altså man kan sige, grunden til, at han ikke er højere op på listen, det er simpelthen, fordi han prøver. Altså han kæmper sig bare. Ja, han forsøger, og det er jo sådan nu er han fremme igen, ikke? Ja, vindermentalitet, ikke? Men ja. Altså, vi, Christian Brøndt, nu skal vi sige dig en ting. Du vinder ikke. Du skal stoppe nu. Så du stop nu. Ja, du nu vandt, til slut. Du vandt heller ikke. Nej, Big Brother. Der kommer, så skal du kunne være lidt Paradise. Det kan du prøve. Ja, det kan være. Ja, det kan måske godt være. Ja. Nå, så er vi simpelthen nået til nummer 2. Ja. Nu går vi højt op. Ja, nu bliver det slemt. Ja, nu bliver det vildt. Der har vi Martin fra X-Factor. Ja. Måske er det bare X-Factor, der står på nummer 2. Ja. Det synes jeg, men Martin var især en slem en med den der næse og arm. Det var helt galt. Det var skidt. Det var skidt. Ja. Så nu kommer vi til Fred, som er Sysbjerg. Sysbjerg. Ja. Ja. Føj, sys. Fy for helvede, Sysbjerg. Jeg synes simpelthen, det er tageligt at trække din farmor med ned i sølet. Ja. Jeg synes simpelthen, du og dine veninder, I skal simpelthen finde et andet sted at være. Ja. Det gider jeg ikke. I kan blive inde i Tivoli. Ja, lige præcis. Men den plads får, Sysbjerg, ukronet. Skoddansker. Ja. Skodartist. Så ja. Er det? Det var det. Det var vores top 5 over danske skodartister. Ses næste gang. Ja. Hej.